Halløj. Det her, det bliver nok min første video her på YouTube. Jeg vil lave nogle baggrunde. Jeg vil lave nogle små film med forskellige baggrundsteknikker, som jeg har kigget på og prøvet af. Så det er det, jeg vil lige nu i hvert fald. Så må vi se, hvad der ellers byder sig. Jeg rører lige lidt ved den her, fordi ellers så er jeg bange for, at det flimrer helt vildt, fordi den er helt hvid. Men jeg skal nemlig bruge den her Mixed Media Mat i dag. Og jeg skal bruge en salatslynge. Simpelthen en fancy salatslynge ude fra IKEA. Jeg vil anbefale at købe en ny bagefter til at slynge salat i. Men de er heldigvis heller ikke så dyre. Og så skal vi bruge noget, nu kan I prøve at se her, den er pænt griset hernede i, må man nok sige. Vi skal bruge noget flydende farve. Jeg har valgt at bruge noget Distress, noget spray stain. Jeg har også leget lidt med oxiden, og jeg har leget med noget mica stain. Og det er vigtigt at have en flaske med noget vand. Og så for god ordens skyld skal jeg lige sige #LoveToStamp, fordi jeg er på designteam med dem, og der vil være nogle produkter derfra. Akvarelpapir, det er vigtigt, fordi der skal leges med en masse vandholdige produkter. Den her, den har jeg lige skåret til med den største rektangeldej, jeg havde i sådan et sæt. Og den lægger jeg ned i. Og så har jeg valgt nogle farver. Lige til at starte med, helt enkelt, så har jeg valgt Uncharted Mariner. Og jeg er ikke sikker, at jeg udtaler det rigtigt, og Speckled Egg. Jeg synes, det er to blå, der går godt sammen. Så det er for lige at gøre det helt enkelt. Så jeg tager lige, det kan være en fordel lige at have taget dutterne af her. Vi starter simpelthen med at have lagt vores papir ned. Får det været godt til med noget vand. Især hvis det er oxide, fordi oxiden den vil gerne lige hænge fast i papiret, og det er ikke helt det, det skal lige med det samme. Speckled Egg. Sådan et par stykker i midten. Det kunne også have været ude i siden, men det drejer vi rundt. Og så bremser jeg den lige. Nu kørte jeg den ikke sådan super hurtigt rundt. Så skal vi lige have låget af. Og så kan I prøve at se her, hvad der sker. Så bliver farven slynget godt rundt og lægger sig på sådan en sjov måde. Nu vælger jeg så ikke at sprøjte vand på eller tørre. Jeg putter simpelthen bare en lille smule Uncharted. Og sætter vi den på. Og så det her gummimotten, den er god. Prøv lige at se her, hvad der sker. Ja, den blev rigtig fin. Her der vil jeg jo, hvis jeg vil gøre mere ved den, så vil jeg lige tørre den med min heatgun. Så kunne man putte noget shimmer på af en eller anden mica stain eller et eller andet. Man kan også bare lade den være, som den er. Den er blevet ret fin. Så jeg tørrer den lige med heatgun. Det kommer lige til at larme. Jeg har ikke lige styr på alt det der teknik med at få lyd fra og alt muligt endnu.
at se her, hvor sjov den er. Som en baggrund. Jeg håber, lyset det er okay herinde. Det er jo også noget, jeg lige skal have eksperimenteret lidt med. Så kan man så sige, at nu ligger farven jo herude i det stiplede. Så måske skulle jeg have valgt at standse den ud bagefter. Den her lægger jeg lige til side. Så prøver vi lige at tage en, hvor vi leger lidt mere med farverne. Det er så et stykke, jeg ikke har haft i, har brugt min rektangeldej på. Så den er bare, den er 15 gange 10,5. Så den passer til den store rektangel, og den passer også til bare at smide på en A6. Så sætter jeg lige de to farver til side. Og så synes jeg, at vi skal prøve med nogle lidt vildere farver. En Rustic Wilderness og en Wild Honey. Og så en Scorched Timber. Det er sådan lidt efterår. Begyndende efterår, kan man sige. Ikke? Jeg havde ikke lige nogen god orange. Og rød, den bliver meget dominerende. Det kan I se, får I lov til at se lige om lidt. Så spørgsmålet er, hvad vi skal starte med. Det er sådan lidt, hvad er det, der skal spredes ud. Jeg tror, vi starter med den gule, for det er den, der sådan bliver spredt mest ud. Og jo hurtigere man svinger den, jo mere bliver det spredt ud. Hvis man gør det meget langsomt, så sker der ikke super meget. Godt med vand på. Og så tager vi Wild Honey her. Og vi har låget her. Det kan godt drille nogle gange. Så det larmer. Skal jeg lige have ordentligt fat. Jeg har låget af, uden at det sprøjter ud over det hele. Jeg ser, det er en god farve. Jeg elsker Wild Honey. Så tror jeg vil prøve at tørre den, inden vi putter grønt på. Det er mest herinde i midten, at jeg tørrer. Og det er egentlig mere for, at farverne ikke bliver blandet til sådan en gang skud og mudder. Vand. Vi skal alligevel have det til at løbe en lille smule, jo, ikke? Den grønne. Jeg ser, hvordan det går. Vi ved det ikke. Måske bliver det allerede til skud og mudder. Nej. Det var vi vist heldige. Havde jeg nu ladet den ligge for længe, så kunne det være, at det var blevet til skud og mudder, fordi farverne har blandet sig. Men man ved det aldrig. Det er sådan noget, altså, når jeg laver mine lives og videoer, så kan der godt opstå fejl, og så er det sådan, det er. Så kan vi redde fejlen, eller vi kan starte forfra. Men jeg tørrer den lige igen. Sådan. Den er vist fint tør inde i midten. Men prøv lige at se, hvordan det har spredt sig. Nu kunne jeg selvfølgelig, nu når jeg ikke har en Distress Stain i orange, så kunne jeg jo bruge en Mica Stain. Det kunne jo godt være. Det har jeg da i hvert fald i noget orange. Hvad er det? Der er en af dem, der hedder den der Jack O' Lantern.
Så spørgsmålet er, om vi skulle have lidt af den på. Jeg tror, jeg gør det til sidst. Jeg vil gerne have noget brun på, nemlig. Og den her Scotch Timber, den er mega god sammen med grønne og blå nuancer, synes jeg. Så prop med den, og vi tager noget vand. Tager ikke så meget. Så bare lige en lille bit of smule. Det er helt underligt at stå og snakke med sig selv på den her måde. Men det vender jeg mig nok til. Sådan der. Den blev sådan lidt crazy derinde i midten. Hvis nu den er for mørk, så kan man jo lige smide noget vand på derinde. Og se om vi kan få den dæmpet lidt. Det fik vi. Det er blevet bedre, synes jeg. Man kan altid putte mere på. Så længe det er vådt i hvert fald, så er det nemt at få noget farven væk. Men skulle vi prøve den her, den skal jo rystes. Der er en kugle i, og den har lagt ned. Synes lidt, vi mangler lidt den der orange. Så glemte jeg nu at putte vand på. Det tror jeg gør. Jeg putter lidt vand på. Lad mig bare se. Den fik lige lidt mere gas. Nu blev den da godt nok mere efterårsagtig, må man sige. Det blev ikke så dumt. Jeg skal lige prøve at tørre den. Det er selvfølgelig den mørke Scotch Timber forsvundet inde i midten, men så har vi fået sådan en lidt kobberagtig. Vi har fået nogle orange striber, brune, mørke, gule, grønne striber ud. Jeg håber I kan se det, og det shimmer helt vildt. Så her der kunne man jo, jeg vil jo nok skære kanten af. Fordi det ligger i sådan en, ja, det splatter lidt herude og samler sig og suger ind i papiret. Så der vil jeg lige få det skåret væk. Så kan man sætte sådan en hilsen på, hvor der står efterårshilsen. Men man har standset ud. Eller nogle blade, og så efterår eller et eller andet i den stil. Men den blev da ret flot, synes jeg. Den er ret vild. Jeg prøver lige at sætte den her til side. Det går jeg bare ud og skyller bagefter. Men som sagt, alt hvad der er flydende, kan bruges. Det var den her til Scotch Timber. Jeg skal lige huske de der låg. Og skal lige huske at rense dysten her til mica. Fordi det der, det vil dele med gerne sidde fast heroppe. Nogle gange så lægger jeg også lige den her toppen af i noget vand, når jeg er færdig. For at være sikker på, at det ikke lægger sig som sådan en klump. Så. Men nogle andre, jeg har lavet. Den her med noget lilla. Og der har jeg så fået en lille rød klat. Men så der må jeg jo sætte et motiv der. Det er jo så det der med, at man skal huske at tage sine ting væk, når man laver mere. Så der har jeg altså fået splattet med noget rødt. Så den der, den er også blevet rigtig fin. Sådan lidt Halloween-agtig, tænker jeg, hekseagtig. Og hvad har jeg mere? Så har jeg den her.
hvis I kan se det. Og hvad er det, jeg har brugt til den? Der har jeg brugt, jeg skal se, om jeg kan huske det. Til den her, der har jeg brugt Age Mahogany. Og jeg har brugt Saltwater Taffy. Ja. Victorian Violet. Den ser man så ikke så tydeligt, men den er blandet med den der Saltwater Taffy i bunden. Jeg startede faktisk i den rækkefølge der. Først den, og så en lille smule den, og så til sidst Mica Stain. Så den fik den der shimmer, og det gjorde så, at Age Mahogany ikke blev så mørk. Så den fik jeg lavet. Den kan jo bruges til noget julekort. Det ville den være rigtig fint til. Og en anden rød, jeg har lavet, den er blevet så lidt mere mørk. Det er den her. Og der har jeg så, nu skal jeg se rækkefølgen, det var ikke den. Men det var også Saltwater, Barn Door, Age Mahogany, så var det ikke den her. Så var det en, den her, den giver sådan guldshimmer. Sådan der hedder den. Og der tænker jeg skal have et motiv her, der fylder meget. Fordi det blev meget mørkt herinde. Det kan også være et hjerte i vellum, og så et eller andet tekst ovenpå. Så bliver det lidt dæmpet. Men den er ret fed, den her, at der er så meget shimmer i det. Så det var også en, jeg har fået lavet. Jeg vil lægge dem her væk. Så skal jeg lige prøve at vise jer en mere, der blev lidt fed også, synes jeg. Den her. Der er så noget vand, der har lagt sig. Og det var så med peacock feather, price ribbon og vintage foto. Ja, det var det. Det var de 3, jeg brugte der. Der er ikke noget shimmer. Så det er også, det vil være godt med sådan en tekst lige herinde. Så vi bare får det der lidt vilde eksplosion. Så har jeg lavet mange flere, men dem har jeg ikke lige her. Så et enkelt færdigt kort har jeg fået lavet med det her, hvor I kan se, hvordan det er så med et motiv på. Den er fra Love to Stamp, og det er teksten også. Reklame igen. Og der har jeg brugt Oxide, så den er sådan lidt mere duset i det. Så der har jeg brugt Tumble Glass, mener jeg det var. Jo, det var det. For jeg har ikke Salvage Patino, så det er den her. Tumble Glass og Scorched Timber. Så, og der brugte jeg den først, og den bagefter. Og den her, den dryppede jeg lidt med, så det blev spredt lidt mere. Så det var sådan det, jeg lige havde tænkt, jeg skulle vise jer. Jeg laver ikke nogen færdige kort, det er ren baggrundsteknik i den her video. Og så kan I jo spole frem og tilbage, hvis I har lyst. Så håber I kunne bruge det med min salatslynge og det. Og som sagt, det er ikke noget, jeg har fundet på, det er noget, jeg har set ude på YouTube, og så har jeg selv siddet og leget med det, og tænkt, at det kunne være rart med en dansk video med det. Så det er bare at komme i gang og hygge jer med det. Det er meget vanedannende og sjovt at lege med. Og jeg synes, at det blev ret fede, de to her. Det gjorde det. Så nu vil jeg slutte af, og så se, om vi ikke jeg kan få lavet en video mere. Så ha' det så godt. Hej hej.